Okay. I dag der skal det handle om politik, og det vil sige mere specifikt skal det handle om fordelings- og værdipolitik. Som det første er det vigtigt at kende forskellen på, hvad er forskellen på værdi- og fordelingspolitik. Værdipolitik handler meget om de her værdier, og hvad det er, de forskellige partier går ind for. Mange partier har for eksempel særlig fokus på miljø, om man skal bruge grøn energi, eller om det overhovedet betyder noget. Det kan også være den ligestilling, der skal være i samfundet. Det kan være stilling til aborter. Det kan være syn på indvandring og eventuelt multikulturalisme. Fordelingspolitik handler ikke så meget om, hvad det enkelte parti går ind for, men mere hvordan de skal fordele pengene, og hvor meget staten skal fylde i det ideelle samfund. Det vil ofte definere det som, at om partierne ønsker en høj eller en lav skat, om der skal være en stor stat, det er det vi kender som en rød blok, altså med en sundhedssektor, eller man skal have mere frihed og gøre hvad man vil, og derved betale for det, for sin sundhed. Eller delvist i hvert fald. Og det er det vi kender som blå blok. Det er nemlig sådan en måde at vise det, er ved at bruge det, lave det også med koordinatsystem, hvilket vi vise lige om et øjeblik. Og det gennemgår vi lige ved den næste. Det første parti vi valgte at sætte fokus på, det er Enhedslisten, og deres blokbogstav det er Ø. Fordi den gider have det normale. Enhedslisten er meget kendt som det her parti, der er imod rigtig mange ting, og samtidig er meget socialistiske. Vi har valgt at placere Enhedslisten langt mod venstre, helt derude. På begge akser, der man ved at kigge på deres hjemmeside, kan se forskellige beviser og, på deres holdninger og fordelinger. Af fordelingspolitikken mener Enhedslisten blandt andet, at topskatten er med til at gøre så samfundet lige. Det placerer dem langt til venstre på fordelingspolitikken. Det er det, vi også kalder X-aksen her. Frank Aaen udtaler, dem der har de bredeste skuldre, skal bidrage mest i samfundet. Vi vil derfor øge skatten. På den værdipolitiske skala går Enhedslisten meget ind for internationalt samarbejde, men de er ikke for EU. Enhedslisten mener også, at udlændinge skal have ret til at arbejde i Danmark, have samme rettigheder og samme lønninger. Det placerer dem igen langt mod venstre på aksen, og som der står inde på deres hjemmeside, ulighed gørs fattigere. Næste parti, det er Socialistisk Folkeparti, og de har blokbogstavet F. Partiet vil gerne have, at staten har en rolle, og de vil gerne have en høj skat, og de mener det er med til at skabe bedre velfærd. De står primært for lighed, solidaritet og demokrati. De vil gerne have et godt velfærdssamfund med gode hospitaler, skoler og ældrepleje. Dette placerer dem langt til venstre på skalaen, dog ikke lige så langt som Enhedslisten. De mener, at indvandrere gerne må komme til Danmark, men de skal deltage i det danske samfund og forbedre det. Samtidig med, skal de deltage og få det til at fungere, skal vi også hjælpe dem. De vil gerne sætte mange penge ind på vedvarende energi, samtidig med at de sætter mange penge ind, skaber de mange arbejdspladser. De vil ikke have nogle farlige stoffer eller kemikalier, legetøj og mad, andre produkter som børn dagligt er i kontakt med. Vores planet har ikke brug for mere varm luft, står der inde på deres hjemmeside. Det næste er så Socialdemokraterne, og de har bogstavet A. Og de er placeret, næsten egentlig på linje mod midten af både Enhedslisten og SF. Der har vi Socialdemokraterne her. Og Socialdemokraterne lyder egentlig mere socialistisk end egentlig er. De er dog stadig blandt de røde partier, men langt fra de rødeste. Af fordelingspolitik mener de, at staten skal spille en stor rolle og en stor indblanding i samfundet. Det placerer dem på venstrefløjen, dog langt fra de andre, langt fra så langt ud som Enhedslisten. De vil også gerne have, at alle i det danske samfund skal have stor glæde af velfærdsstaten. De ønsker dog ikke højere skatter, end der allerede er, og de er heller ikke vildt begejstrede for alt for mange flygtninge. Værdipolitikken hos Socialdemokraterne er, at de ønsker et grønnere Danmark. De vil have en miljøpolitik, der tager hensyn til miljøet og almindelige mennesker i Danmark. Den bedste måde at integrere udlændinge på, er ved, at de lærer dansk og kommer i arbejde, er fundet på Socialdemokraternes hjemmeside. Det radikale venstre, B. Der har vi lige skiftet sideaksen her. Det vil sige, at nu går vi væk fra, at det skal være et stor stat, men til en mindre stat. Det radikale venstre ønsker et skattesystem, der gør Danmark grønnere, stærkere og sundere.
Radikale Venstre siger, vi ønsker vores stat grønnere, fordi der bliver bedre økonomi i grønne valg, både i familierne og i virksomhederne. Danmark skal yde sit bidrag til at løse klimaudfordringen. De siger også, vi ønsker vores stat stærkere, fordi flere mennesker vil yde en ekstra indsats på arbejdsmarkedet. Vi mindsker skatten på arbejde for alle, og særligt for personer med lav indkomst og med almindelige jobs. De er meget åbne over for indvandrere og mener, at vi har stærkt brug for arbejdskraft i de kommende år. De går ind for straffe, for at straffe den kriminelle og respektere offeret ved at lytte og tage handlingen alvorligt. De mener dog ikke, at straffen skal bruges som ren symbolpolitik for at signalere handlekraft. Det vil sige, at de ligger højt på den moderne værdipolitik, men samtidig tilhører de blå blok. Venstre, som har bogstavet V, der er vi kommet ned under x-aksen og befinder os mere i en traditionel værdipolitik. Altså en mere højorienteret. De går ind for en privat ejendomsret og en moderne offentlig sektor. I hvert fald en moderniseret, den vi allerede har. Venstre ligger neutralt i forhold til værdipolitikken. Når de snakker miljø, er målet at beskytte de naturressourcer, som ikke bliver beskyttet i kraft af den private ejendomsret, i de myndigheder, organisationer og borgere i fællesskab skal værne herom. Miljøet vil altid blive påvirket af menneskelige aktiviteter. Vi kan lave en robust værn, når vi skal skærme os mod ukontrollable flygtningestrømme. Venstres hjemmeside. Næste parti, det er så De Konservative, eller Det Konservative Folkeparti, og de har bogstavet C. De befinder sig heroppe, og er igen mere på blå blok. Vi definerer det mest som rød blok og blå blok, cirka. Det Konservative Folkeparti er et højreorienteret parti. Partiet har en blandet liberal og konservativ holdning til samfundet. Af værdipolitik går de ind for lavere topskat og frie markeder. De konservative hælder mest til det multikulturelle Danmark, men vil stadig bevare en del af Danmarks enhedskultur, som kan ses på graferne under neden. Flere i arbejde, frihed til den enkelte. Det Konservative Folkepartis hjemmeside. Et meget omtalt parti her for tiden, det er Dansk Folkeparti. De har bogstavet O. Ikke DF, men O. De befinder sig helt hernede. Af værdipolitik gør Dansk Folkeparti ind for monarkiet, altså kongehuset og de gode gamle danske traditioner. De ønsker altså ikke, at der skal ske helt nye store forandringer. De ønsker landets borgere med fri økonomi, og staten skal være der for at beskytte folks rettigheder, og ikke involvere sig i den enkelte borgers liv. Vores Danmark, der er så meget vi skal passe på, er fundet på Dansk Folkepartis hjemmeside. De ønsker tæt samarbejde med landene i Europa. De er dog stadig modstandere af EU, da de mener, at EU kræver for meget magt, og det går imod subsidiaritetsprincippet. Altså nærhedsprincippet om, at alle regler skal tages i nærheden af borgerne. Dansk Folkeparti vil ikke have, at flygtninge skal have permanent opholdstilladelse, men derimod kun midlertidig opholdstilladelse. Liberale Alliance, der har bogstavet I, og de befinder sig herude, langt ude på højrefløjen på fordelingsaksen. Liberale Alliance, som har en liberal ideologisk baggrund, mener, at staten skal være lille. De går ind for lavere skat, så det vil være mere attraktivt at få lavtlønnet job, end at modtage offentlige ydelser fra staten. Liberale Alliance ønsker en udlændingepolitik efter princippet om åbne grænser, lukkede offentlige kasser. Man vil som indvandrer i Danmark være forpligtet til at købe privat sundhedsforsikring de første 5 år i Danmark for overhovedet at få en opholdstilladelse. Mere frihed, højere vækst, mindre bureaukrati, lavere skat er fundet Liberale Alliances hjemmeside. Så kommer vi til sidste parti, altså Alternativet. De står heroppe, og de er grønne, fordi de er meget svingende, om de faktisk er på rød og blå blok. Det kommer lidt på, hvad de selv føler for. Så Alternativet er helt klart det sværeste af partierne at placere. Du skal faktisk slet ikke være med på den fordelingsakse, der på nuværende tid eksisterer. Det er den, vi bruger lige nu. Alligevel. De er dog meget venstreorienterede i deres holdning om grøn energi og naturressourcer, men er meget svært at holde på, hvilken akse de helst befinder sig i fordelingsmæssigt. Der er brug for nye tanker, fundet på Alternativets hjemmeside. Og det skulle meget gerne give en lille idé om, hvad fordelings- og værdipolitik er. Så jeg håber, I nåede det.